min papa, han sagde altid. Junior, husk altid på, at du vil være helt alene i verden, hvis ikke det var fordi, at jeg vil give mig tid til at pryle dig med denne bøjle. Buk dig. Junior, privatlivets fred er en menneskeret. Og det her, det er en jernlineal. Buk dig. Junior, du skulle være fjernet med en rødglødende strikkepind, mens tid var. Nu er det for sent, siger din mor. Men jeg mener nu stadig, det er et forsøg værd. Buk dig. Junior, hvis en fremmed tilbyder dig en drink, så er det muligvis skarntydesaft. Så sig for guds skyld ja tak. Spøg til side. Nu tæver jeg dig. Buk dig. Junior, jeg har det med kager, som jeg har det med børn. Jeg kan ikke lide dem. Buk dig. Junior, husk altid at arbejde bærer lønnen i sig selv. Men nu hvor du har slidt i det med rengøring siden i morges, synes jeg ikke, du skal snydes for en solid dragt pryl. Buk dig. Junior, man kommer i kashotten for svindel. Men du får tærsk, fordi jeg har lyst. Buk dig. Husk altid, Junior. En for alle, og alle for en. Og 70 stokkeslag for at løbe på gangen. Buk dig. Junior, en sang siger mere end 1000 ord. Men en røvfuld, den siger mere end en sang. Buk dig. Junior, husk på, at en kvinde er som et smukt instrument. Det her imidlertid er en såkaldt strygerem, som man bruger til at slibe sin radekniv på. Man kan også bruge den til at slå sit afkom fordærvet med. Det skal vi prøve nu. Buk dig. Junior, jeg kendte engang en gøjler, der blev trampet på af en elefant. Han fik færre blå mærker, end du gør nu. Buk dig. Junior, der findes 2 slags kvinder. Luderne, og så din mor, der har trukket sig tilbage. Og der findes mange måder at slå dine tænder ud på. Men jeg vil tro, det er sjovest med en rørtang. Buk dig. Junior, man skal aldrig græde over spildt mælk eller tabte børn. Børn kan holde til lidt af hvert. Nu skal jeg vise dig det. Buk dig. Junior, næste gang jeg beder dig om at løbe over vejen efter skråtobak, så forventer jeg, at du gør det med det samme, og ikke når sporvognen er kørt forbi. Nok gør det ondt at blive ramt af en sporvogn, men ikke nær så ondt som at blive ramt af denne her. Buk dig. Junior, her i familien Stenstrøm er det kvinderne, der står for det huslige. Så hvis du vil have noget at spise, må du snakke med din mor. Hvis du derimod vil have tigerstribede baller, så er du kommet til den rette. Buk dig. Junior, det er meget få mennesker i denne verden, du kan stole på. Men du kan stole på mig, når jeg nu lover dig jordens største afstraffelse. Buk dig. Opdragelse er en faderlig pligt. En pligt, jeg tager meget alvorligt. Jeg opdrager hårdt og på kortere sigt. Ja, så synes du måske, det er for dårligt. Jeg vil jo så nødig gå rigtig amok. Og tampe og pryle og ruske. Men skulle det gå galt, og det skal det jo nok, ja, så er der én ting, du bør huske. Det gør mere ondt på mig, end det gør på dig, når jeg straffer dig, når du har været flabet. Det er for din egen skyld, lad være at løbe din vej, når jeg henter mig en bøjle ud fra skabet. Men ryggen til og rumpen op og bede om mere, for der er en træt af piskeri, så jeg serverer. Så tag det også i tak, så siger jeg, jeg beder, og husk det bygger karakter. En ælling bliver svane, en knøs bliver en mand, men ikke af sig selv, man skal lære det. Min særlige papa har vist mig, hvordan man bliver det med task og med smerte. Så Sønneke, buk dig og hør mine ord, og lad mig give visdommen videre. Jeg ved, du vil takke mig, når du bliver stor, og det glæder mig, men somme tider. Så gør det mere ondt på mig, end det gør på dig, når jeg byder dig en bid af huskekagen. Der er ingen grund til skrig og skål og stor slår hej over klask med lineal i buksebagen. Når papa han tager bæltet af og giver dig pryl, så bliver det gjort med stil og blink og spidsgefyld. Det bygger karakter, så lad være og hyle. Bare husk det for din egen, husk det for din egen, husk det for din egen skyld. Ja, jeg kan godt huske det. Junior, der er et godt gammelt mundheld, der hedder skikfølge eller landfly.
Og så er der et godt gammelt redskab, der siger slaskotan, når det rammer lændestykkerne. Puk dig. Junior, husk at Gud tilgiver alt. Heldigvis er det ikke det bloddyr til Gud, men mig, der bestemmer her i huset. Det er jo en ildrag. Puk dig. Junior, det kan aldrig betale sig at løbe for regningen. Måske lige på nær i dette tilfælde, hvor du kunne have undgået at blive omskåret med denne hækkesaks. Buk dig. Junior, min dreng. Min tid er forbi. Men husk altid på, jeg elsker dig. Ja, og bagefter sagde han så, buk dig. Men jeg synes næsten ikke, jeg vil spolere et flashback på selve juleaften.